Velkommen til Appetize podcast. Hej og velkommen til Appetize 50 plus panel. Dejligt, du har lyst til at lytte med. Jeg har som sædvanligt besøg af de her tre lækre damer. Og fra enden af, så har vi Gitte. Vil du lige sige en pæn goddag til lytterne og seerne derude? Det vil jeg. Jeg hedder Gitte Als. Jeg er journalist og tekstforfatter og driver, jeg tror jeg i dag jeg vil sige, et stort kommunikationsbureau. Jeg er simpelthen en mand til jer. Ja. På 7. år. Yes. Bettine. Og jeg hedder Bettine, og jeg driver Appetize magasinet med mere, må man også godt sige, når der er forskellige platforme, som podcasten her, og så et reklamebureau. Og det gør jeg på 6. år, tror jeg rent faktisk, det er, vi har kørt ind i nu. Ja. Mm. Vibeke? Jeg hedder Vibeke Guldager, jeg har en blog, der hedder Brik Guldager, så har jeg et firma, som jeg kører på 3. år. Og det vælter rundt med ansatte. Nej, det er en sprudlende. Vi er i gang, firma. Jeg kan også sige en rivende udvikling. Ja. Apropos det her med, når året går og tiden går, og man jo ligesom har en rolle, så sker der jo ting, der forandrer os. Og vi gider ikke at have overskriften med covid, men nu kalder vi det et år, hvor vi har reflekteret. Så generelt, hvor er det henne nu? Altså, hvad sker der i livet? Jeg synes, vi er lidt i utakt. Faktisk. Ja. Altså, Vi har sådan set snakket om det løbende, ikke også? Det er ligesom om, de ting, vi plejer at gøre, dem gør vi ikke mere. Eller også så gør vi tingene på nogle andre måder. Der er nogle ting, vi ikke gider. Og der er nogle ting, vi har kastet os over, som vi ved Gud for 2 år siden tænkte, det gider jeg. Jeg skal overhovedet ikke strikke. Det gjorde jeg, dengang jeg var en ung pige. Og folk, de strikker de vildeste ting. Personligt, så er jeg en surdejsbager. Og jeg skal love for dig rigtig om både. Altså, jeg kan starte min egen surdejsforretning, hvis ikke jeg skal skrive mere. Så jeg synes på alle måder, jeg er i utakt, men ikke nødvendigvis en dårlig utakt. Mm. Apropos det der, vi snakker om i et andet afsnit med en webshop, det kunne jo være det, der lige sådan skulle sælges der. Er det surdejsbrød? Ja. Det har man sgu. Findes det? Det tror jeg, at min lærermester om. Han åbner en butik her, faktisk i den her måned. Han siger, ej, lille mikrobageri. Det er ham, der har lært mig at bage. Og være på hans bagekurs og sådan noget. Så, og han er også min mentor nu, når den ikke bobler rigtigt, eller ikke dufter rigtigt, så har jeg sådan en hotline. Men, dejligt. Altså, og det skal jeg lige sige, at når man netop bager det der surdagsbrød, jeg ved ikke, om du derude har nogensinde forsøgt dig med det, men der er nogen, der siger, værn dig lige med tålmodighed. Altså man ser lige overskriften fra sur dej til smil på læben, ikke? Gør det vel der? Ja, jeg er glad for at sur dej. Det er meget lidt langt. Jeg bevares. Det var, jeg var heller ikke i gang med at opfinde slogan. Bettine, hvad med dig? Er du også i gang med at bage surdagsbrød? Nej, det er jeg sådan set ikke, fordi jeg synes ikke, min tålmodighed er til det egentlig. Jeg vil gerne, og jeg har også en idé om, at jeg skal gøre det på et tidspunkt. Men ja, min tålmodighed er ikke til det overhovedet. Jeg vil sige, en boksepud i nærheden. Ja. Og en mand, der forlader. Altså, jeg har en, der forlader huset. Nå, det er. Der har jeg surdejs advarsel. Jeg skal afsted. Ja. Men jeg har, altså, jeg må indrømme, at min tålmodighed, den er ikke så god, som den har været. Og som vi også har snakket om før, at det her med at sige fra og til og sådan noget der. Jeg har virkelig også begyndt at så bare sige, nej, det gider ikke. Altså, jeg er virkelig... Og det er jo ikke dovenskaben, der gør, at man egentlig siger fra. Men det er bare en anden prioritering, der ligger i det her med, at når man... Fordi det har man også lært under coronaen, kan man sige. Det er jo det her med at have nogle bobler. Mm-hmm. Hvem er det, man så egentlig gerne vil have den her boble sammen med? Hvem er det, der giver en? Hvem er det, man ikke kan undvære? Mm-hmm. Selvfølgelig så er der jo nok noget familie og nogle ting, som man jo på en eller anden måde altid er, men så alligevel ikke, så har det også noget at gøre med, at man egentlig sådan i bund og grund så begynder at kigge på, hvad er det for nogle personer, og hvad er det, de giver mig? Mm-hmm. Altså er det noget positiv energi? Fordi hvis man skal vælge ud, det er de her mennesker, jeg gerne vil omgås, så skal det sgu også være de rigtige personer, fordi ellers så går det bare ikke godt, det her. Altså, det er ikke ligesom i gamle dage, hvor man, så kunne man bare næste dag have en ny dag, eller som så, som så gav energien, som den anden havde tabet, måske, eller et eller andet i den stil. Og det må jeg også nok sige, at der har jeg også sådan, jeg er blevet god til at sige, nej, det gider jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke lyst til. Jeg tænker også, at man kender dig også som Bettine, der er med til alt. Ikke? Nu har du også driver Appetize-magasinet, men hvis der har været fredagskoncert nede i Karolinelund, hvis der er en kunstudstilling oppe i Skagen, hvis der lige sker et eller andet nede på en ny restaurant eller en vinbar, ikke? Altså,
du er hurtig til, hvor man måske har lagt billeder på alle sociale medier, og har altid været meget opsøgende i det. Og det kan jeg mærke, om det også har noget med min alder at gøre, det ved jeg ikke, fordi det er faktisk lidt bange for os, at det måske har, det ved jeg ikke. Men jeg kan mærke, at det i hvert fald har givet mig en eller anden behov for ro. Mm-hmm. Altså, at det har givet mig... Jeg kan ikke have en hel weekend, for eksempel, hvor jeg tidligere skulle noget, samtidig flere ting om dagen. Mm-hmm. Det har jeg ikke lyst til mere. Nej. Jeg gider simpelthen ikke. Og jeg har et krav også, at jeg skal have en dag, altså i weekenden gerne, også, hvor jeg ikke laver en skid. Mm-hmm. Altså, virkelig. Det er ret, jeg synes, man bliver sådan lidt sensitiv, oversensitiv måske. Mm-hmm. Og det tror jeg, det er fordi, når man er nede og rode nede i Maslows behovspyramide, hvor vi er helt nede i flugtreaktioner og nede i bunden, altså der er så meget, der bliver indtaget fra os, så kommer man ned og navlepiller. Ja. Og jeg får det da også sådan, at jeg siger, at det gider jeg simpelthen ikke. Altså før jeg kunne sagt middag og tre retter mad og alt muligt, at jeg gider simpelthen ikke. Mm-hmm. I stedet for, der har jeg også som dig og formentlig også i andre, altså udvalgt de mennesker, vi bliver enige om i vores boble, og så i stedet for at sige, jamen, en gang om ugen, eller måske endda to gange om ugen, siger, jeg har hurtig aftensmad, kommer lige forbi, og så er vi sammen 1,5-2 timer, og hver til sit. Det har været så berigende. Ja. Det er en helt anden måde at være sammen, og så kommer nogen med en flaske vand eller en flaske vin, og så har man lige bækset lasagne eller et eller andet. Og så får man erstatning, i stedet for at sidde foran skærmen til alle de her virtuelle møder, og alle de her mennesker, man ikke får set længere. Altså alt sport er lukket ned, alle ens relationer, de er væk. Så på en eller anden måde, så skal man også genopfinde sig selv. Men jeg synes, at det er sensitivt. Altså, ja, det kan godt være særligt sensitivt, men det handler måske også om at være selvbevidst. Jamen, jeg har som Bettina, jeg gider ikke. Altså, jeg kan virkelig sige, jeg kan også sige ja til nogle ting, og så tænke, hvad det skulle du ikke have gjort? Du gider faktisk ikke. Ja, det kan også være noget med alderen at gøre, at du er ældre, ikke også? Ja. Og du nævnte før, ikke? Nu er du blevet x antal år, og lige om lidt, så bliver man 60 år, så bliver man 62 år. Jeg tænker da også, jeg vil gerne have været til Italien og køre rundt i sommer. Det forsvandt. Jeg kommer heller ikke til at gøre det i år. Det er faktisk nok et par år af mit liv, der lige er forsvundet. Mm-hmm. Jeg bliver sgu gammel, ikke? Jamen, kan jeg så nå det, inden jeg bliver... Jamen, det er rigtigt. Jamen, jeg er den næste af os, der sidder her. Jamen, det er rigtigt. Bliver jeg så gammel, at jeg kan komme til at køre i den der lille folkevognsbus, og sætte, inden jeg ikke rent fysisk kan det mere. Mm. Så der er mange ting, der påvirker hjernen. Ja. Men der synes jeg jo så også, måske, at det, der også ligger i det, som du siger, den refleksion, der ligger i det, det er også det her med at leve i nuet. Mm. Altså man skal sgu leve i nuet, når man har mulighed for det. Det kan godt være den tur til Italien, måske ikke sådan lige. Men hvad med en tur ned til det sydfynske øhav? Altså, jamen altså et eller andet, du ved. Altså, gå ind og sige, hvad er det så? Mm. Fordi jeg skal jo have, jeg har nogle ting, jeg gerne vil opleve, eller hvad fanden det nu kunne være. Jo. Altså, men det er også den her forestilling, vi nogle gange har om, at det er stedet, når du har set... Hvad siger det, Venedig er dø, ikke? Ja. Sådan, altså, det er jo det der med, nogle gange så har jeg tænkt også blevet taget op, fordi det skal du, har det været på Bali nu, du har kun lavet snart to gange, ikke? Altså, har det kun været New York? Ja, du skal opleve New York i området, ikke? Altså, hvis ikke du oplever New York, så du ikke oplever noget. Lige præcis. Altså. Nu når jeg en af dem, der er travlet i Danmark, tyndt med min nummer og både i en til. Altså, Sydfyns Øhav, det er ikke lige... Det, jeg har været der, og jeg elsker det. Ja. Kan jeg anbefale? Jamen, jeg har været der, så det var simpelthen ting. Når jeg bliver gammel, så vil jeg ud og køre i en bus, og så vil jeg ned til Italien, og så vil jeg sidde på en eller anden taverne. Jamen, det kan jeg godt forstå. Bare billedet, jo. Det er jo så bæller en plads grødvin, så bliver jeg uendelig kreativ, og så tager jeg hjem, og så sælger de her malerier for en jetjager. Ja. Altså, hvad er der i øjnene med den idé? Du skal sgu da male, når du kommer til Italien. Jamen, det er det, jeg skal. Så skal jeg købe mig en lille café dernede. Ja. Det er faktisk en håndlæs til, at det er det, jeg skal. Er det rigtigt? Se, sådan noget tror jeg jo på. Det kunne jeg også. Det overrasker jeg, det gør ikke det. Nej. Jamen, det kunne jeg også gøre på. Vibeke, du har lige her fødselsdag, og har haft noget i forhold til, apropos det, Gitte refererer til. Hvad var der med den der fødselsdag? Jamen, jeg tror bare, det var en refleksion over det hele, ikke også? Altså, den der med, at så har jeg en svigerinde, der også fylder samme dag som mig, og så kom man over forsamlingsforbuddet. Jeg synes bare, det var sådan... Ja, jeg så ikke sådan lige hen imod hverken at blive 55 eller skulle fejre den her dag, for det var bare en ganske almindelig kedelig tirsdag, men så kan man jo altid poppe den op med, at man så kan tage ud og spise. Men det kunne vi heller ikke, og vi kunne ikke være samlet. Altså, så jeg tror bare, og så blev det faktisk en rigtig, rigtig god dag. Fordi at det, jeg så oplevede, det var, at i stedet for, at folk de sendte sms, så ringede vi. Så havde I lavet ikke en selv telefon. Det var simpelthen så hyggeligt. Og så er altså nogle barndomsveninder, de facetimede, så havde de publiceret, så fik vi fødselsdagskage også. Så
så det blev faktisk en rigtig, rigtig god dag. Ja. Jeg havde egentlig troet, at det blev sådan en dag, når jeg sidder her. Mm. Ikke også? Men det skete ikke. Betyder fødselsdag meget for dig? Jamen jeg tror, ja, det tror jeg faktisk, det gør. Ja. Jeg tror, at fødselsdag betyder noget. Det gør andres fødselsdag, betyder enormt meget for mig. Mm. Lige der synes jeg, der er noget hyggeligt. Okay. Det er simpelthen noget hyggeligt. Mm. Det kommer også sådan en refleksion over året. Det er sådan en lille nytårsaften. Mm. Men jeg kan bedre lide andres fødselsdag. Altså det kan jeg. Ja, hvor det ikke er en selv, der er i centrum. Ja, også, ikke? Ja, ja, det gør men det der med at skal... Ja, det behøver man ikke. Nej. Men apropos det der med, når man så kan facetime, der er bestilt kage og sådan noget. Fordi jeg tænker også nogle gange, der med fødselsdag, så skal man jo forberede nogle. Man skal bage, og man skal dit og dat, og man skal købe. Men det var skønt i år, jeg nød den jo for første gang, ikke også? Du ikke at bære det noget. Ja, og så er jeg begyndt at hækle, og folk, der kender dem, tænker, at det kan du da overhovedet ikke stilles ved. Jeg har prøvet at strikke en gang, og det strikker jeg baglæns. Hvordan fanden man så gør det? Undskyld. Hvordan det så kan lykkes en, men min mor har fået et tørklæde, og Frank har fået et tørklæde, og Emma har fået et tørklæde, og en, jeg har arbejdet sammen med, så et tørklæde, jeg hæklede, så bestilte lidt, og jeg tænkte, jeg vil virkelig gerne have det. Og det skulle hun ikke give noget for, så jeg skulle bare tage et karlet. Hvem så? Hun blev så glad for, at hun også på, at jeg godt kunne lære at strikke nu til vinter, så er det snart godt at have den. Altså, men prøv at høre, det har virkelig fået mit nervesystem ned, fordi jeg har stresset rigtig meget over mit eget liv. Altså rigtig meget over, hvor jeg skulle hen. Fordi der var så mange ting, der hele tiden er blevet fjernet. Hver gang jeg lige sådan har kunne se lyset, så er det blevet taget væk. Mm. Og det er jo det der med, at jeg ikke kan komme ud. Mm. Altså jeg vil ikke være i de der netværksgrupper, jeg ikke kunne være. Jeg har gået utroligt mange ture med folk, ikke også? Mm. Men jeg har altså behov for at komme ud, ligesom at spejle mig i andre og mærke impulserne. Og så lidt ligesom forestiller mig sådan et dyr på savannen, der lige går ud og angriber. Ikke at de angriber folk, vel? Men lige tager det der lunsen med, og så tager man det hjem i hulen, og så tænker man egentlig på det. Får man inspiration af den bid, og tænker, næste gang så går jeg efter låret. Altså, det der, man får inspiration af det. Mm. Og nu synes jeg bare, at alting er en selvhenter. Og det er ikke nogen kritik, for det der har virkelig også været inspirerende at lære den side ind. Og så har jeg... Hvad får du inspiration af dag? Jamen, altså, jeg glæder mig faktisk til, at jeg skal tilbage til Skagen og være alene et par dage ud. Og det er ikke, fordi jeg ikke elsker Frank, og det bliver dejligt, når han kommer tilbage. Men jeg kan godt lide, at jeg savner lidt den ro. Yeah. Altså, jeg er også lidt utrænet i, at jeg skal snakke i dag. Altså, jeg kan godt mærke, at energien er der ikke for mig. Og det er ikke noget med at gøre med jer. Mm-hmm. Det er simpelthen bare noget at gøre med, at simpelthen utrænet i... Det lyder som om, jeg boede i en hule. Ja. Men det synes jeg, jeg har, fordi vi er selvstændige. Jamen, og Frank jo arbejder ude hos en kunde, så vi kan simpelthen ikke gå på kompromis med, og vi har haft en pige der på efterskole, ikke også? Vi kan ikke gå på kompromis med, at så bliver de sådan her. Vi skal ikke være, vi kan lukke vores forretning ned, hvis vi ikke tager. Så vi har heller ikke set nogen til middag, altså det har vi ikke. Altså, vi er først begyndt på nu sådan at, på vej op og se nogen, der godt mærke, at jeg er en lille smule utrænet. Det tror jeg, det er, altså, at det er, at vi er alle sammen utrænet i dialogen. Ikke bare i vores virksomheder, men også utrænet i at være sammen rent socialt, og hvordan kommer vi i gang med det igen. Altså, der er jo en grund til, at dem, der har med psyken at gøre, at de begynder at råbe vagt i gevær. Ja. Fordi alle bliver påvirket, de unge bliver påvirket, men det gør man også, selvom man er en gammel hund. Der var man jeg i tale sætter det ikke så meget, jeg begyndte på det, fordi jeg synes faktisk også, at det er svært. Mm. Og jeg bevæger mig sådan med dem, er det ugidelighed, er det mangel på interesse, eller er det bare fordi, at man er blevet ramt af den der tsunami af et eller andet underligt, man ikke rigtig ved, hvad er. Altså, jeg tror det er det der med, at man ikke, altså før der flygtede man jo over i ting, ikke også? Altså så skulle man det, så skulle man til yoga, så skulle man til træning, så skulle man lige spise med den der veninde, og så dagen efter, så havde man sådan vand, det havde jeg i hvert fald rigtig mange aftaler. Og du nævnte på et tidspunkt, så når man faktisk ikke lige at mærke, hvad man selv har lyst til, egentlig, hvem man er. Den synes jeg faktisk er rigtig dejligt, at den kan jeg mærke nu. Men jeg kan også se med det, du siger, at dem, der lige har været hjemme fra efterskole, altså, de er jo helt flade. De har haft et virtuelt liv, har hun haft fra værelset i 3,5 måneder, siden midt i december. Og så skal tilbage til en efterskole, hvor der er 120 elever og et program hele tiden. De er trætte. Altså, de er simpelthen sådan helt væk sådan i træthed og impulser. Og det kan jeg da sagtens følge. Jeg har det fuldstændig på samme måde. Apropos det, du snakker om Maslow og det der med at være nede, ikke? Fordi det der med netop at være social, det er jo noget med at interagere og fornemme rigtig meget, ikke? Og
så kan man sige, det er særlig sensitivt, men vi skal jo fornemme rigtig meget, når vi er i et rum, ikke? Fordi at man skal jo både forholde sig til, hvordan har du det, og hvordan er du, og mangler blomster og vand, og har du kaffe nok, og hvad med det, og har du fået nye sko, og sådan. Så der eller kunne lige den bolle der, eller kunne den, jeg kunne ikke lige finde ud af det. På, i stedet bare, jeg skulle også have lavet det surt. Og hun det, sidder, og Gitte sidder gang til at tænke, hvorfor tog jeg ikke en smagsprøve med? Ja. Og det kan jeg godt forstå, hun sidder og tænker. Ikke også? Vi skuffer, vi skuffer. Fordi at hun har virkelig solgt den ind. Jeg vil gerne købe en. Men det er jo rigtig meget i det der med at være social ven. Og jeg tror i hvert fald, at det der med, at vi lige pludselig får en anden bevidsthed om det, at det der egentlig at det der er essensen, ikke? Fordi det handler om før, hvor man bare ikke vidste om det, fordi man gjorde det bare, hvor man tænkte, det var videre, skal du ikke med til den koncert? Har du ikke været dit der? Hvorfor har du ikke oplevet det? Hvorfor har du ikke set det? Ja. Så man fløj jo afsted i, jeg ved ikke, hvad det kaldes, 25.000-30.000 aginer, ikke? Fordi det er jo bare sted. Ja. Og lige pludselig så blev du frataget af alt, og alt bare hårdt, og du landede, og udløs og falder ned, og det hele er håbløst, og man kan lave en måde, og man kan gå op og lægge sig. Men i dag er det jo okay at være kedelig, fordi man kan bare dække den ind. Du kan bare sige, at jeg kan ikke. Nej, eller der er jo lukket, ikke også? Altså. Ja. Men jeg havde også lige et ord, du lige sagde i den, det du snakkede om før, det var det her med dogme, ikke? Altså, det værste ord, jeg hader jo ordet dogme. Jeg hader det så sindssygt meget. Jeg virkelig, på alle ledere og kanter. Så på en eller anden led, så at det her med, at man så, om det så er dovenskab, eller hvad det er, der gør, at man går ind og laver nogle prioriteringer. Altså når jeg sådan egentlig har tænkt på mig selv, også sådan igennem det sidste år, eller hvad det har været, ikke? Hvor jeg sådan har tænkt på, at jeg siger fra, i mit baghoved, så er jeg jo blevet doven. Fordi jeg ikke kan overskue, fordi jeg ikke har lyst, fordi jeg ikke har gjort de ting, som jeg gjorde tidligere. Så det er den der, altså på en eller anden led, så har jeg sådan et eller andet med, det er lidt fy det her. Jeg synes, altså, det er positivt selektiv. Ja, men det er jo så det, altså jeg skal jo bare, jeg skal have doven ud af mit univers, og så have vendt det til noget positivt faktisk. Fordi det her, det gør jeg ikke lige nu. Men den stammer jo et sted fra, for jeg kan jo have det på samme måde. Altså dovenskab. Altså nu har du brugt en hel dag på hvad, ikke? Altså i går der så jeg film. Vent bare lidt der. Jeg var ude i gården. Altså du ved, altså, jeg laver ikke om skid i min verden. Men jeg har lige forhørt faktisk forskningsmæssigt, at bare det at gå en tur, der er du faktisk ramt i gang. Altså fordi du skal lige, der er fødder, der skal flytte sig. Ja, man oplever, at du skal ikke gå ud for en bil, eller du skal, der er hund, der skal også lige have styr på. Var det en fugl, der var deroppe, ikke? Altså, så der er faktisk ting i gang, så når man ikke laver en skid, så laver du faktisk allerede noget. Men det er jo sjovt, ikke også? Vi kan tage på kurser i mindfulness eller meditation og tage 3 dage. Jeg har været så mange yoga-retreat, hvor vi skal være stille dag, fordi stille dag svarer, man kommer, ikke også? Ja. Og det er jo den her stillhed, der bare kan buller allermest. Fordi du må ikke snakke med nogen, du skal være 24 timer stille, og så skal de svare komme. Men det er jo faktisk det, jeg oplever nu, i den tid, vi lige har været igennem, hvor der er lukket ned for alle de her sociale... Har du været på noget, hvor du ikke må tale i 24 timer? Ja, der er flere gange. Shit. Det er der ikke nogen, der tror på. Men det, jeg tænker også bare, at det må dele med at være en respekt. Ja. Men det vil jeg bare sige, første gang, jeg skulle prøve det, der havde det som om, der var nogen, der slukkede lys, og jeg ikke kunne trække vejret. Ja. Altså jeg kom ind i et mørkt rum. Ja. Den der stillhed. Ja, fordi det var nede i Grækenland, du skulle stadigvæk gå ud og have noget at spise, og vi skulle være sammen i gruppen, altså du kunne ikke bare ikke snakke sammen. Men man kan kommunikere ret meget med øjnene. Ja, det siger jo 80. Ret meget med mig selv. Ja. Jeg bor jo alene. Ja. Jeg kan jo godt gå fra... Og du har da din lille hund. Jeg har min hund. Jamen, hun er sgu så gammel, og hun bliver døv, så hun svarer ikke mere. Nej, men det kan være, at du også har været så har jeg en gammel gravhund, dronning, hun er 16 år. Så nu mister jeg fuldstændig. Jo, det jeg vil sige, det er, at jeg kan jo gå og ikke snakke med mig selv på fredag eftermiddag, og så til mandag morgen. Eller kun snakke med mig selv. Ja. Med mindre, at jeg får det kører kontakt. Herinde. Fordi når du bor alene, og alle dem, du kender, det er par. Og når de kommer hjem om fredagen, så har de hele deres familieliv, ikke også? Og så snakker man egentlig først sammen om mandag. Ja. Men det rører mig ikke. Nej. Fordi det kan man og det er jo det bedste. Det kan man godt vende sig til. Ja, man kan godt egentlig vende sig til det. Man nyder det i dig med dig i selskab. Ja, ja. Men det er du jo også nødt til. Nå, det er jo godt nok lidt trist, ikke? Ja. Men nogle gange så tænker jeg også sådan, søndag eftermiddag, jeg kunne fandme godt tænke mig, ej, undskyld, jeg sagde ikke fandme. Jeg kunne godt tænke mig lige at snakke med nogen, men jeg tager mig også i, at jeg gør det faktisk ikke, fordi jeg tænker, folk de skal have ro om søndagen. No. Der kommer det der helt gammelt for gammelt. Ja. Altså det har vi jo i min alder, hvor vi men det varme dyne om søndagen. Men det er så vildt, ja, det skal vi jo så til at have igen, hvor hun bare ikke søndag.
Ja, det er det nyeste forslag. Ja. Okay. Men nu taler vi ikke politik i dag. Nej, det gør vi ikke. Vi taler bare om, at bilen skal være i garagen om søndagen. Men apropos det der, men når du så er stille med sig selv, og du siger, at det har du været i mange år, og det er for dig bare en selvfølgelig, ja. Så tænker jeg også det der, at du har prøvet sådan 24 timer, ja. Og selvom det har været skræmmende, og man får sådan et eller andet i maven, ikke? Så det er jo det der med, tænker Bettina, at jeg bliver tabet øjnene som mulighed, fordi hvad har du været? Men det er jo ret interessant, hvad der kommer ud af, når man der kommer rigtig meget. Det der med, når man træner musklen, ikke? Altså, og den lige pludselig, så er det ikke noget problem, og så går man måske med sig selv en uges tid eller noget, ikke? Altså, for nogle af jer, så tænker jeg, at når der lige pludselig er stille, så kan man høre meget larm. Der jo, jeg vil anbefale alle faktisk at prøve det, fordi det sker faktisk det, at når du så er i stillhed i 24 timer, hvor du så også er... Altså, det er jo ikke sådan, at du så sidder inde på dit værelse, det her sted, hvor vi var, og så venter du på, at der er gået 24 timer. Udfordringen er jo, at du går ud, og du kan gå ned og spise, og så kan du jo bare... Nu var de vant til, det var det her retreat, så de vidste godt, at det var om onsdagen, eller også, så kan man bare pege, eller hvad man nu gerne vil have. Men der sker jo det, at det er meget befriende, at hvis du så møder nogle af de andre kursister nede ved vandet, eller nu var det jo i Grækenland, og der var godt vejr, så skal du ikke sidde og sådan få en forpligtelse til at sige, ej, det er også godt nok en smuk house, ikke? For det ved vi sgu da godt alle sammen, at det er en smuk house. Ej, undskyld, jeg bander. Men det har jeg ikke gjort længe, for det har ikke været nogen. Nej, men det der med, at vi ved jo godt, der er smukt hernede. Vi ved jo godt, solen skinner. Vi ved godt, ej, det var også dejligt i går. Man kan føle nogle gange sådan en forpligtelse, hvis der sidder nogen ved siden af, at man føler, at man skal sige noget, hvor man egentlig ikke har lyst. Ja. Ikke også? Man har faktisk ikke lyst, man bare lyst til. Kunne jeg lige have det moment, hvor jeg bare lige sad og kiggede ud? Det får man i 24 timer stillhed. Ja, men nu vender jeg den så lidt om, men var det så ikke skønnere egentlig at lære og acceptere, at man godt må have det sådan, i stedet for, at man skal tage på 24 timer stillhed? Jo, det er det, der, det lige præcis, at det er jo det. At man tager det så forhåbentlig med sig hjem, og så dropper de der søde forpligtelser. Og hvor man bare skal være, hvis vi skal sige et eller andet. Og det er også rigtigt. I stedet for bare at sige hej. Men det er også rigtigt, og man kan have alle intentioner, som jeg tror, vi alle sammen havde, når vi så landede tilbage i København. Og så går man så tilbage på sit arbejde, så, men når man så er vant til at være på en bestemt måde, så kan folk godt tænke, så er det noget galt. Ja. Du er lidt stille. Ja. Ikke også? Ja. Altså, men det er det, der er interessant i forhold til, at vi netop alle sammen har været på retreat. Alle har været over samme kamp, hjem, og det har gået langt smøre med, nej, hvor er det hele træls, og det er nederen, og det er dumt, og bla bla bla. Ja. Og så kan vi jo sige, at vi kan blive ved med at køre den rille, som medierne jo gerne vil have os i, og vi sørger for, at det fortsætter. Eller vi kan være med til at starte en ny kultur, som jo hedder, at når vi vender tilbage i sammenhængen, altså behøver man ikke at skal kramme. Man behøver ikke at skal small talk. Man kan også bare sidde og smage i bolds. Men vær lidt mere stille. Ja. Og være stille sammen. Ja. Eller se folk til søndagsmiddag. Jeg synes, vi var til søndagskage også. Altså. Så når der er afmålet. Men det troede jeg aldrig nogensinde, jeg skulle sige, det var dejligt. Altså, at det ikke bare skulle vare sådan hele dagen eller hele aften. Altså, det er sådan, at der... Det lyder sådan. Par timer. Ja. Er det i orden, man lige kommer forbi til en kop kaffe, så er det den kop kaffe. Men du vil tale sig, at det ikke også, og så sige, nå, men så er det. Den kunne jeg virkelig godt tænke mig at tage med, fordi jeg vil rigtig gerne se folk igen. Men nogle gange, så kan man også sådan synes, så kommer det bare med... Du skal, det er kaffe, det er spisning, det er et eller andet, og det er fandme en hel dag. Og du skal jo være på, fordi når du så kommer som gæst, så skal du jo også på og bidrage til samtalen og bla. Og det er måske også det, der er kommet her, hvor man tænker, efter 2 timer, 2,5, så er det da mega hyggeligt. Altså, der er en peak alle sammen i 2,5 timer. Så stopper man, mens det er godt, ikke? Eller mens lejen er god. Ja. Altså, i stedet for, at vi altid har kørt den hele ud, hvor man jo hænger i tømmene. Men det er lidt vores egen skyld. Det er vores egen skyld, fordi hvis du spørger, er du hjemme på søndag, så smutter jeg lige forbi en time, at det første folk, de gør, det er at tage deres røde smartphone frem, og så sidder, kalender, i stedet for bare at sige, jamen, prøv lige at give mig et kald, inden du kommer, så sidder du hjemme. Men det der med, at man altid bliver mødt af måske en kalender, så personligt giver jeg op på forhånd. Jeg har afskaffet det der for lang tid siden, med at det hele, det skal være mange timer. Jeg elsker, når folk kommer forbi. Ja. Det kan godt være, der er støv i krogen, og jeg har heller ikke fået lavet den hurtige med spejle ude på badeværelset. Men prøv at høre, det gør du heller ikke mere, Gitte. Der er ikke nogen, det er i hvert fald få, jeg har, der kommer forbi, bare kommer dumt, jeg bare ringer på døren. Og dem har jeg så nogle af. Ja, det er fordi, jeg er heldig med. Det har jeg opdraget folk til at sige, at kan du ikke bare komme eller ringe, fordi så tager vi, hvad der er. Og selvfølgelig, men også nogle kortere intervaller, nogle kort spisninger, og komme forbi til en kop kaffe, og det er kun kaffe og en hjemmebag.
Ja, franskbrød eller birkesning, der egentlig er. Ikke? Og så kan man sige, hvor starter den her, men den starter også med en selv at respektere ens egen grænser. Så sige, det kunne være mega hyggeligt, hvis du kom forbi, kan vi ikke bare sige det til en kop kaffe? Ja. Og så vil personen jo, det jo, jeg tænker i hvert fald også, når man nogen, kan du ikke bare komme forbi, så får man den her. Hvad grunden skal jeg have for at gå på et tidspunkt? Hvad er det nu? Altså, fordi det kan også være den anden vej. Ja, jeg tænker også, hvornår har du sidst inviteret folk til boller og karri? Eller en Google. Ja. Og hvad kan vi lige lave? Tapas, lækker, døbbe-nøbbe-nøbbe, ikke også, hvor vi karter rundt som sindssygt. Prøv nu at gøre det lidt mere. Ja. Ja. Men hvor skal jeg fryse? Hvad har vi? Hvad har du? Men jeg havde den også før, altså før den her nedlukning, hvor vi ikke kunne være sammen. Der havde jeg da også den der før med, at jeg tænkte, jamen, hvorfor er det hele tiden sådan tiden, der skal afgøre, om det har været en dejlig aften? Om hvis vi har været sammen 3 aftener og slutter af, 3 timer og slutter af, det kan jo være lige så godt som, at på en eller anden måde, så klokken over 12 om lørdagen, eller så gik de tidligt. Mm. Altså, hvad er det for noget fis? Ja, det er rigtigt. Ikke også? Jo. Altså, jo. Nå, jamen, man kunne sidde der og hisse hinanden op og vente, om vi kom først ind kl. 4:30, om okay. Ja. Altså, hvis du havde lyst til at gå klokken 1, eller det var klokken 11, det var der, hvor... Ja. Hvorfor er det så tiden, der sådan skal være et succeskriterie? Ja. Når man er træt, og man ikke har mere at sige, i stedet for, at man skal bare gå hjem. Måske gider jeg ikke mere, nu vil jeg gerne hjem. Jeg har haft en dejlig aften, tak. Det er da ikke noget negativt. Nej. Vi så et vennepar i torsdag, som vi ikke har set i næsten et år, og jeg har da ingen idé om, at klokken var 5:30, da min veninde og jeg kiggede på hinanden, sagde, hvordan er den blevet 5:30? Ja. Der var mændene gået i seng. Men det var måske lige præcis et billede af, at det her, det var bare sjovt, altså det gik bare med nuet, altså det var noget, der bare løb afsted, ikke også, det havde været meget nærliggende og måske tænke, tror jeg ikke, så... Nu må det være sengetid. Men det grinte vi var 5:30, andet ikke klokken var det, for mig kunne det lige så godt være 10:45. Men det er jo det, der også, altså det er jo det, der er det gode en gang imellem, ikke, det er jo, at og I havde heller ikke set hinanden i rigtig lang tid, nej, det er så der er meget, man ligesom skulle... Ja. Catch up på. Ja, præcis. Ja, men det blev mere dans og hvidvin. Det blev catch up. Og det var der, jeg tror, det var noget, der bare sprallede efter det der dans i køkken. Fordi det har man da også brug for ind imellem, jo ikke? Men det er ikke det, der behøver at være kriterier. Præcis. Det er jo ikke, at man har siddet til klokken 5:30, vel? Det har bare været dejligt, at man har egentlig haft et forløb, som bare har... Det var kun hende og jeg, og mændene var gået i seng. Vi var kun 4, ikke også? Ja. Så lige præcis det der, altså... Det der, vi kommer lidt væk fra det der, du også siger, at komme ud til noget hverdagsmad, ikke også, og spise, men altså spise og skrid, altså sådan et, kunne jeg godt tænke mig at indføre, ikke også, komme til noget mad, og så skrid. Man ikke vil stryge skjorten inden, spise og skrid, altså. Hvad får dig i takt igen? Du skal sådan ind i flow igen, og ind i dit snak. Jamen, jeg tror, at jeg finder dig ind, men jeg tror ikke, det bliver det samme, som det var for et år eller halvandet siden. Men tror ikke, det er okay, at du har forandret dig? Hvad for noget? Er det ikke også okay, at du har forandret dig? Jo, men det skal man jo også, det skal man acceptere med sig selv. Mm. Og det er den proces, jeg egentlig er i nu, det er, at det er okay, at jeg ikke gider de ting, som jeg gjorde før. At jeg ikke har det behov, altså et netværk for eksempel, det har jeg jo meldt mig ud af alt, hvad jeg havde. Hvor jeg jo faktisk før havde lidt dårligt over, at jeg ikke var i flere netværk. Mm. Fordi, nå, men altså, det er jo det, man skal. Ikke? Netværk, siger alle jo ikke. Netværk, det er jo det, der gør alt jo ikke. Men hvor jeg egentlig har fundet ud af, at det netværk, jeg gerne vil være en del af, det vil jeg sgu selv bestemme, hvad jeg er. Om det så er her i huset, jeg får mit netværk. Om det er ved de der walk and talk, vi gør, det er der, jeg får mit netværk. Det ligger jeg i. Jeg vil ikke ud og skal betale i dyre domme for at være medlem af en eller anden netværksgruppe, som jeg ikke inderst inde føler giver mig noget. Og det har jeg gjort før, måske. Problemet er jo også lidt med det der betalte netværk. At fordi du har betalt til noget, så ligesom den liter mælk, så regner du også med, at du får noget med hjem. Lige præcis. Så der sker også noget en uforpligtende aftale, en gåtur eller et eller andet. Der er ikke nogen ekstreme forventninger for, hvad det her det skal indfri. Og jeg vælger selv til og fra. Hvis jeg har brug for Gitte, så er det Gitte, jeg ringer til. Hvis jeg har brug for dig, så altså, du ved, man vælger selv. I stedet for, at man bliver proppet ind i en anden gruppe, og så er det her, du skal være. Ja. Så vil jeg hellere, hvor jeg selv vælger. Man kan snakke og organisere i kvarterer. Ja. Det kan jeg ikke holde. Og der er jeg ligesom dig, jeg er med dem uge. Jeg vil ikke betale for. Nej, jeg vil også selv have netværk. Det, man skal også mærke i sig selv, hvad kan jeg give netværket? Fordi hvis man kommer med den der, som du siger, du har givet 10.000 kroner, så får du 4 kop kaffe om året, og så retten til en masse visitkort. Så har man en eller anden forventning om, jamen så skal jeg også have en ordre med hjemme, fordi så er der ingen grund til nej, så er det ikke grund til at være med i netværket, hvis det er, at du ikke regner med at få en ordre. Og det er en forkert tankegang i min optik. Det er mere sådan,
hvad kan jeg selv blive ved med? Du siger også, du er rigtig god til at sælge alle andre end lige dig selv. Jeg kan faktisk godt lide den tankegang, fordi så fjerner du fokus fra dig selv, og så får man faktisk øje på, hvad du indeholder. Langt mere, end hvis du sidder hele tiden og siger, jeg er dygtig, kom og se mig. Men det tænker jeg måske lidt bagvendt eller lidt andet. Nej, det er da rigtig nok, men forretningsmæssigt er jeg også bare nødt til at gøre noget, ikke også? Jeg er nødt til at... Altså, jeg er jo i gang med en proces, hvor jeg skal skubbe mig selv derud, og så ligesom få formateret det, som jeg nu skal. Men det er jo også rigtig fint, du er god til at sælge andre, men det er jo så der, hvor jeg så tænker, at så kunne de andre også godt være søde at sælge dig. Ja. Altså, det er den der lidt, som jeg også... Det kommer sådan lidt af sig selv. Og det er jo derfor nogle gange, at det kan være lidt... ikke fordi man skal på det, men det kan være lidt udfordrende at være blogger og være på de sociale medier, fordi at så skal man give noget af sig selv, og det gør jeg også gerne, men så kan det bare føles som, man hele tiden lige skal suge den op for slap og bibringe noget og fortælle, nu har jeg lavet postkort, nu har jeg lavet plakater, nu skal jeg det, og nu skal jeg Matas Live næste torsdag nede i Nordborg, det glæder mig også til, men så skal man igen sælge i gang med den der markedsføring også. Jeg vil hellere fortælle, at det var Bettina, der skulle afsted, ikke også? Altså, men det er jo det, fordi det handler også om at blive set, og det handler jo også om at få nogle samarbejder, som i bund og grund kan gøre, at jeg kan leve den drøm ud og være selvstændig. For det er jo det, jeg elsker, og det er det, jeg allerhelst vil. Men jeg er heller ikke for fin til at små ærmerne op og tage noget ved siden af, det elsker jeg også at gøre. Så det er sådan lidt en opvejning. Det er en virkelig spændende snak, og jeg er så ked af, at nødt til at lukke ned for det, men vi skal respektere dig, der sidder og ser med og lytter med. Så vi bliver nødt til at følge op på det her, inden noget af afsnit, as they say. Så tusind tak, fordi I havde lyst til at være med. Det er dejligt. Så tænker jeg, at moralen er vel et eller andet sted, at der er også udvikling, selvom man er blevet 55. Tænker jeg sådan. Jeg sidder derude og tænker, at som mig har tænkt, når man er 50, så er man simpelthen så vis, at man kan undvære hovedet næsten. Så kan man jo heldigvis sidde her og lære noget stadigvæk og lære af hinanden. Altså, det er jo det, der er ret spændende, når man sidder og taler. Apropos processer. Tak fordi du lytter med, og så må have en god dag. Du har lyttet til Appetize podcast, der ligesom magasinet Appetize udgives af reklamebureauet Kreative. Husk, at du kan læse meget mere på appetize.dk og de sociale medier. Tak fordi du lyttede med.